Ja, i dag så vil jeg lige snakke lidt om sådan nogle her svindsnøgler, som efter min mening er det mest geniale stykke værktøj, der nogensinde er opfundet. Jo selvfølgelig fordi, at man kan justere de her kæbe ud ind, sådan at der er et utal af muligheder til hvad for nogle bolde og møtrikker, den passer på sådan den her. Og samtidig med, så kan den også bruges til mange andre ting, end bare lige til at skrue møtrikker og bolde med. Og en af de vigtigste ting, vil jeg sige, det er, at den er hammergod som oplukker. Nok sådan cirka de sidste 20 år eller sådan noget, har jeg hver eneste dag, næsten, når jeg er på arbejde, haft sådan en i sidelommen af mine arbejdsbukser, fordi at, så har man altid med. Fordi at sådan en 6-tommer her, den fylder ikke ret meget. Men så når man går og roder herhjemme, så er det også smart at have sådan nogen. Og nu skal man jo så ikke gå ned på grej, så det er smart at have nogen sådan lidt forskellige steder. Og til at starte med, så kan det godt være rigtig smart at have sådan en her til at ligge i sin bil, fordi at det kunne jo være, at man fik brug for den der på et eller andet tidspunkt. Og nu når man så ligesom også har to biler, så er man så nødt til at have en i den anden bil også. Og et tredje sted, som også er smart at have en, det er den der lille værktøjskasse, man har til at stå i sit skab i baggangen, når man går små ruder indenfor. Og et andet sted, som måske også kan være smart at have en, det er nede i sin kælder. Fordi det kunne jo godt være, at man lige skulle spænde en eller anden lille møtrik på en kuglehane på varmeinstallationen eller et eller andet. Og man kan så også sige, at et femte sted, der måske også er smart at have en, det er nede i sin smørgrav. Fordi så er man fri for at hoppe op og ned af stigen hele tiden, når man skal have en værktøj. Og et sjette sted, man i hvert fald skal have mindst to. Det er på den der væg, der man har lige ved siden af sit arbejdsbord. Men et syvende sted, man også skal have en. Det skal være et eller andet sjovt sted på en eller anden skrue. Og der skal man vælge at tage den, som er allermest træls af dem alle sammen. Og i mit tilfælde, der er det den her. Fordi at den her skrue for dig her, den går modsat af alle de andre barko og alt muligt. Fordi at det kunne jo være, at man havde fået smidt alle de andre væk. Så er det smart nok lige at have sådan en som ekstra sikkerhed. Det var det.